Jeg har absolut ingen ord til at beskrive, hvad jeg lige har været vidne til. Chelsea 4 mål, Ajax 4 mål, efter at Chelsea har været bagud 4-1 og endda 3-1 ved pausen. Jeg ved legit ikke engang, hvor jeg skal starte her. Det er en af de absolut vildeste fodboldkampe, jeg nogensinde har været vidne til. Hvis ikke, det er næsten, jeg vil næsten gå sammen og sige, det er nok den vildeste kamp. I hvert fald, jeg kan ikke komme på en vildere kamp, som lige on top of my head. Hvor jeg ved ikke engang, hvor vi starter hjemme. Altså, jeg sad faktisk lidt og overvejede, om jeg skulle lave sådan en video her, fordi det plejer jeg at lave. I ved, jeg lavede det oftest, hvis Chelsea spillede en dårlig kamp, fordi så synes jeg, det var rart at komme ud af mine følelser. Og da vi kom bagud 4-1, så sad jeg faktisk over. Jeg sad lidt overvejet ind i hovedet, hvad jeg skulle sidde og sige i sådan en video her. Og jeg kan godt fortælle jer, alle de ting, jeg tænker mig at sige, kommer jeg overhovedet ikke ind på nu her, fordi ja, vi vendte kampen 4-4. Lad os bare starte med først og fremmest. Den her kamp her, det er et resultat 4-4, som jeg føler, at både Ajax-fans og Chelsea-fans faktisk er skuffet over at gå derfra med 4-4. Og det føler jeg måske også derfor, at det er fair, det blev en uafgjort, fordi Ajax-fans ville være skuffet over, at de har smidt en 4-1-føring. Chelsea-fans ville være skuffet over, at vi havde så mange chancer for at gøre det til 5-4. Vi scorede også til 5-4. Den blev så desværre annulleret på grund af VAR, som det var måske egentlig fair nok, synes jeg. Generelt var der mange sindssyge, mærkelige VAR-kendelser i den her kamp her. Det vil jeg selvfølgelig komme ind på også, fordi VAR var nærmest skyld i resultatet. Hvor skal jeg starte? Altså, okay, vi kommer bagud 1-0 efter et par minutter, ikke engang et, jeg tror, den er sådan spillet 1 minut, kun kommer på 3, eller på 1-1 lige bagefter, så kommer vi på bagud 2-1, kommer bagud 3-1. Og på det tidspunkt, der følte jeg egentlig, at vi havde ikke rigtig noget at komme efter. Det var nogle uheldige mål, vi lukkede ind, men vi spillede heller ikke godt, så det var egentlig fortjent nok. Det var ikke fordi Ajax som sådan udspillede os, men de scorede på deres chancer, og vi skabte ikke en skid overhovedet. Så fair nok, Ajax var foran 3-1 der, og jeg sidder og banner og svogler af Alonso. Jeg lige godt sige det med det samme nu. Den mand, han er færdig i klubben. Alonso, jeg vil aldrig se ham spille et minut mere. Jeg har forsvaret den mand utallige gange, og jeg så sent som for et par kampe siden, så jeg sagde, jeg var faktisk glad for, at han var tilbage på holdet og gjorde det godt, og sådan ligesom bevist over for, hvad kan man sige, sine haters, som et eller andet sted, det lyder mærkeligt at sige, at han var frisk nok til at kunne spille for os efter i aften. Så kan jeg lige så godt være at sige, han har ingenting at gøre på det her hold mere. Lige snart vi smed at spille Quetta på venstre bakke, og vi fik Reece James ind. Reece James, den mand, han er for sindssyg. Han er simpelthen så god at sidde og se på. Så jeg vil egentlig gerne se os fremover. Altså, normalt vil jeg selvfølgelig gerne se at spille Quetta højre bak. Måske også gerne Reece James allerede nu. Og så selvfølgelig Emerson venstre bak. Men hvis Emerson ikke helt er klar nu, så vil jeg gerne se at spille Quetta venstre bak og Reece James højre bak 100% any day of the week. Ellers var der andre spillere, jeg føler, der ikke gjorde det så godt. At spille Quetta så ikke for godt ud på Ajax' andet mål, der var Promes, han hætter den ind. Det er så, hvad det er. Jeg har aldrig rigtig haft noget imod at spille Quetta. Jeg er enig i, at han er ved at blive for gammel til at kunne spille, og hans tid er nok færdig. Han har max et par sæsoner mere i sig, og selv der føler jeg ikke engang, fordi det er ikke på det højeste niveau. Men jeg kan ikke sidde og klandre ham for så meget i aften. Han scorede endda også et mål, og var også ham, der jeg troede, der bragte os på 5-4. Den var ellers ikke så god i dag. Jeg synes, Tomori, man kan godt se, at han stadig er lidt, lidt usleben mod de her hold her. Han er ung, og du kan se på ham, at han har et kæmpe talent. Han skal nok blive en klasse forsvarsspiller i fremtiden, men tydeligvis mod de lidt større hold her, så kan man godt forstå, hvorfor Chelsea-fans gerne vil have Rydiger godt tilbage meget, meget snart, eller måske endda bare en AC. Hvem har vi ellers? Willian. Jeg synes, mange har sådan, egentlig, synes mange har været efter Willian. Jeg synes ikke, som sådan, han var dårlig. Ikke fordi han var ikke sådan en spiller, der var afgørende som sådan, men jeg har svært ved at se, hvorfor han ikke skulle spille, fordi jeg synes, han gør det fint, når han spiller, han bidrager med rigtig, rigtig meget, han er sindssygt vigtig for os at have på banen, og det er sådan lidt mere, du ved måske lidt mere, hvad du får med Willian, hvis du sammenligner med sådan en som Cho, altså Callum Hudson-Odoi, hvor det er sådan lidt, I ved, der er stadig nogle år på ham til at udvikle sig, det er selvfølgelig også klart, at han er ung. Den sidste spiller, jeg vil komme ind på, Mason Mount. Jeg er stadig hype på Mason Mount, fordi han har vist, at han er god, men jeg har svært ved at se helt præcis endnu, hvad han kan tilbyde lige nu mod de absolut tophold, som Ajax er. Altså, vi snakker CL-semifinalist fra sidste år, det år, jeg lige efter.
der synes jeg lige snart, vi fik Hudson-Odoi ind i stedet for Mount. Hudson-Odoi, han var så meget mere farlig. Han kom selvfølgelig også ind på et bedre tidspunkt i kampen, hvor det var, at Ajax havde to røde kort og så videre, men stadigvæk. Så det var bare lige min gennemgang af Chelsea-holdet. Hurtigt, siger jeg, så alligevel føler jeg ikke, det gik særlig hurtigt. Oh well, lad os komme i gang så. Lad os komme i gang med hvad der skete i den her kamp her. Nu skal I høre en sjov historie. Jeg er begyndt en lille smule, fordi som I kan se her, ja, det er sgu begyndt at sætte sig lidt igen på Crouch-fyren her. Jeg er begyndt at spise meget usundt og røre mig rigtig, rigtig lidt. Og jeg vil ikke tilbage til den gang, hvor det var, at det var helt slemt, I ved, hvor det var... Ja, hvorfor kommentarerne ikke var så særlig fede at sidde og læse. Det vil jeg helst ikke tilbage til, så jeg begyndte at gå i fitness lidt mere. Og jeg havde faktisk ikke været i fitness i dag indtil videre, så jeg tænkte, okay, vi er bagud 3 ved halvlejen, og det var sådan en kamp, hvor jeg tænkte, okay, vi har nok tabt, og det er sådan set fint nok. Jeg kan gå ned i fitness, og så kan jeg have den i ørerne bare, og så lytte til kampen i det mindste. Og så kan jeg få min daglige motion. Så jeg går ned i fitness. Så viser det sig så, at der var simpelthen optaget ned i fitness. Grunden til, det er sådan et lokalt fitness, vi har hernede, hvor jeg bor. Der var så mange mennesker derinde, og der var høj musik og alt muligt. Jeg tænkte, ved du hvad, fuck it, det magter jeg ikke. Så jeg sætter mig lige hurtigt kort udenfor. Og så sidder jeg lige og ser kampen på telefonen. Der kommer vi tilbage 4-1, og jeg tænker, okay, nå, så var det måske meget godt, at jeg gik hernede alligevel. Men der var selvfølgelig ikke mulighed for at kunne komme ind, så jeg går tilbage igen. Hold kæft, hvor var det godt, jeg gik tilbage igen. Prøv at overveje, hvis jeg havde tød, jeg havde stået og trænet, jeg havde lige siddet på cyklen, I ved lidt, kondicyklen, der lige trænet lidt, og så lige pludselig hører jeg bare 4-4, så jeg tænker, hvad fanden er jeg gået glip af? Så det var måske meget godt, at jeg kom tilbage igen, fordi så missede jeg ikke. Jeg gik så glip af sådan, hvad, måske 10 minutter eller sådan noget, men ja, gik glip af 10 minutter af, hvad man kan kalde måske årets kamp. Så jeg er glad for, at jeg kom tilbage. Lad os gå over varekendelserne. Fordi jeg ser egentlig rigtig mange, der begynder nu at spille. Nu er det bare, at jeg kigger Twitter igennem, ikke? Og football Twitter, folk er bare efter Chelsea. Jeg har bare fået dommerens hjælp. Hvor meget har betalt ref og så videre. Og sådan lidt. Ja, der var nogle mærkelige kendelser. Og nogle af dem var måske sådan lidt, der vil jeg gerne indrømme, om vi var lidt heldige. Men når jeg sådan kigger overhold på det, så er jeg sådan lidt, altså, hvor uheldige var vi egentlig? Man kan sige, den første må vel næsten være det straffespark, vi får efter, hvad er det, 3 minutter, hvor der er spillet, hvor Pulisic, han bliver fældet ind i feltet. Jeg kan godt se, at den er lidt tynd. Der, hvor jeg mener, der er straffespark, det er ikke som sådan. Altså, en ting er, at spilleren kommer ind på kroppen af ham og fælder ham. Den kan debatteres, og skal jeg være helt ærlig, det er ikke, altså, den ved jeg sgu ikke helt, hvordan jeg skal forholde mig til faktisk, mest af det, fordi jeg har ikke rigtig sådan set den tæt på. Jeg har set et par replays af den, og der synes jeg eddermame, det er svært at dømme. Så det er fair nok, der hvor jeg synes, det er simpelthen, at Veltman mener det er, han nærmest flyver bare ind i ham bagefter, han bliver nedbragt. Altså det er jo klar obstruction. Det er der, hvor jeg mener, at straffesparket bliver tydeligt i hvert fald. Hvis det kun var på den altså at det, at han bliver fældet først, så kan jeg godt se, at den er måske lidt svær at dømme helt præcist. Sådan er det. Hvad har vi ellers? Vores mål til 2-3, hvor vi reducerer Azpilicueta. Vores mål til 2-4, hvor vi reducerer Azpilicueta. Der skal vi helt ærligt. Jeg synes godt nok, der er millimeter offside på Azpilicueta. Det er meget fra, at han faktisk tager den der, fordi jeg ved sgu ikke, om den går ind alligevel i første omgang med Tammy Abraham. Den er så tæt, at den er svær at se, men jeg synes faktisk næsten, den er på det punkt, hvor han faktisk kommer lige over på offsiden. Så den kan jeg godt forstå, der kan argumenteres for 100%. Der vil jeg så gå tilbage til min, og det her, det er ikke bare noget, jeg siger, fordi vi lige har scoret på det, men det her, det har jeg sagt, og vi kan gå tilbage på en af de gamle podcasts, jeg lavede med JK, hvor jeg siger præcis det samme. Jeg synes, at når man kommer så tæt på det, så skal bare give fordelen til angriberen, når vi snakker, altså ikke engang et par centimeter. Så der synes jeg, at den kommer til at tælle, men altså, jeg skal ikke kunne sige, hvad dommeren har set, fordi altså, hey, altså, var at this point, det jeg ved fandme ikke, hvor jeg har det lorten. Altså, jeg var supporter af det til at starte med, jeg synes godt nok, det er blevet lidt tyndt nu. Oh well. Hvad har vi så ellers? Så har vi så, hvor Ajax får 2 røde kort, og vi får et straffespark. Skal vi ikke bare hurtigt blive enige om, at det røde kort til Daley Blind var fuldt fortjent? Han havde fået gult kort, og han havde i forvejen lavet et par ret hårde frispark. Så kommer han først nedlægger Pulisic, der synes jeg ikke som sådan, der var noget. Men så kommer han alt for sent i taklingen på Tammy Abraham bagefter. Får rødt kort, fuldt fortjent der. Den synes jeg ikke, man kan diskutere overhovedet. Så har vi bagefter, hvor vi får et straffespark, hvor der er hånd på Feltmanden. Og den synes jeg godt, at man kan, hvis man er Ajax-fan, så synes jeg helt klart, at man har ret til at være i hvert fald
ikke helt tilfreds med den. Jeg kan godt forstå, at man ikke vil acceptere den, fordi jeg synes som sådan heller ikke, den er så åbenlys. Selvfølgelig rammer den hånden på ham. Det kan man ikke diskutere, men han har den så tæt ind på kroppen, og jeg synes simpelthen det der med hånd, også fordi nu har man VAR og sådan noget der, så er det jo klart, at så kan alle bare sige, at den rammer hånden, og så er der straffespark. Jeg synes ikke, alle straffespark skal dømmes. Det var det samme med det straffespark, vi fik mod Valencia i den første gruppekamp i Champions League, hvor vi så alligevel brænder, så er det jo fair nok. Der fik vi også straffespark, det synes jeg heller ikke, der var. Så den kan jeg godt forstå, at er sådan lidt... Ja, den synes jeg sgu er lidt dumt givet ud, så jeg vil sige, at det er ikke fordi, at den, altså, der er jo hånd på, men, så man kan jo argumentere for, at den kan dømmes, men jeg kan godt forstå, hvor folk vil have med den. Den synes jeg sgu er lidt hårdt dømt, og hvis det havde været mod os, så tror jeg sgu, at jeg havde været lidt tilfreds. Hvad har vi så ellers? Så har vi en, vi har rødt kort til felt, eller det gule kort til felt, men bagefter, som så bliver det røde kort, fordi han har et gul i forvejen. Jeg ved ikke, hvorfor han får det, fordi hvis han får det, fordi at der er hånd på, og der, altså fordi at der er straffespark, fordi der får hånd på, så er det jo, hvad det er, og så er det, dommeren vurderer. Men det kan også være, at han får det. Det sagde kommentatoren i hvert fald. Jeg mener, at Grønkjær siger det, at han får det, fordi han går op og brokker sig bagefter, hvilket endelig godt kan forstå, at han brokker sig, fordi igen, den er lidt tyndt dømt. Det, igen, den kan jeg ikke kommentere på, fordi jeg ved ikke rigtigt, hvad det er, han får det gule kort for. Så, hey, altså, der er jeres gæt lige så godt som mit. Og hvad har vi så til sidst? Vi kom så på 4-4, fuldt fortjent, eller ikke fuldt fortjent, altså, eller, det mere, altså det, der var ikke noget at komme efter der, så det var et fair nok mål. Og så kom vi så på 5-4, tror jeg går helt amok. Altså jeg flyver op i stolen, render rundt i hele hytten, og nærmest vækker min kæreste, der ligger og sover ved siden af. Men jeg kan egentlig, altså den bliver så annulleret på grund af hånden på bolden fra Tim Abraham, og igen så har vi det samme problem, hvor altså Tim Abraham, han har den jo bare nede langs sin krop, hvor den bliver ramt, og igen, så er det samme problem som den med Feltman, altså hvor man sådan lidt, altså, I don't know, men jeg synes måske, det er fair nok, fordi vi fik den på Feltman, og så får vi annulleret den bagefter, så måske, hvis man kan sige det på den måde, så står den 1-1 der, så jeg var ikke ked af det, da vi fik den annulleret, det var ikke sådan, at jeg sad og tænkte, what? Jeg sad og tænkte, okay, fair nok, jeg kunne forstå det, hvis den blev stående, men jeg kan også godt forstå, at den bliver annulleret, så det mål bliver annulleret, synes jeg sådan set var fair nok, det har jeg ikke så meget imod. Så basically, den ender 4-4. Og vi har jo faktisk chancen, vi har altså, hvad hedder det, Batshuayi, der har en, hvor han vender rundt og skyder faktisk til højre, for altså hans højre, han skyder ned til, ja, Onana, altså Ajax' målmands venstre, kan komme ned og tage den. Jeg synes faktisk næsten, at Batshuayi skal sparke den helt over til venstre, men det kan måske være, at det er med vilje, fordi han ved, at Onana ikke vil forvente den der, det ved jeg ikke, men det var godt taget Onana, men altså der kunne vi godt have scoret. Og så har vi også, vi har også et hovedstød med, jeg mener, vi har et hovedstød med Reece, ikke Reece James, hvad hedder det, vi har et hovedstød med Tammy Abraham, hvor han hætter lige på os, og så har vi også et Batshuayi-skud næsten lige til sidst, der går forbi målet, så vi havde chancen sidst, og jeg sidder også lidt og føler, at hvis den her kamp der fortsætter bare måske 5-10 minutter mere, så havde Chelsea nok vundet den, men altså, på baggrund af det hele, det er sådan lidt, det skulle lidt ambivalent, fordi nu er vi så tæt på at tage hele alle 3 point, og det kunne eddermem have været vigtigt for os, fordi lige nu ligger Chelsea, Ajax og Chelsea, Ajax og Valencia alle sammen på 7 point, og man kan sige, at Chelsea og Ajax har mødt hinanden indbyrdes, det tror jeg, at begge hold er rigtig glade for. Vi har Valencia på udebane næste runde, bliver meget, meget svær, og så har vi altså Lille på hjemmebane i sidste kamp. Det er den kamp, jeg skal over på Stamford Bridge og se, hvilket vil sige, at den kamp kan blive afgørende for, om vi kan gå videre, så det kan være en sindssygt fed kamp, vi skal over at se, men nu får vi selvfølgelig at se. Så alt i alt, lidt ærgerligt ikke få de 3 point med, men set overhovedet på kampen, så tror jeg skal være rimelig tilfreds med, at vi får 4-4 med herfra, fordi hold nu kæft, det ligner en afklapsning på et tidspunkt, og vi har nogle kendelser, der går vores vej. Så ja, jeg ved næsten ikke, om jeg skal opsummere den her kamp her. Det var noget af det vildeste, altså rødt kort, annulleret mål, mærkelige kendelser fra dommerens side af, og så ja, mål i begge ender, et kæmpe comeback også. Men jeg vil gerne lige, jeg ved godt, jeg er tilfreds, når det skal jeg sige, men jeg vil gerne lige forsvare sig og sige, jeg synes ikke, at man kan sige, at vi fik som sådan dommerhjælp. Altså, man kan sige, at vi fik dommerhjælp i den forstand, at dommeren lavede de rigtige kendelser. For det meste af det, der var nogle kendelser, der ikke gik vores vej, der var nogle kendelser, der gik vores vej, og sådan er fodbold, og var vi heldige med det? Ja, på en anden dag, så kunne vi sgu godt have fået de kendelser imod os, men altså 4-4, jeg tror, det er et rimeligt resultat for begge hold, og begge hold føler nok, at fuck, nu skal vi altså ud og have 2 ud af 2 sejre i næste kampe, der er no way, vi skal smide flere point, fordi så kan det først gå galt i hvert fald. Anyways, det var altså det for den her video her. Det føles faktisk godt at sidde og komme ud med følelser igen, specielt efter sådan en kamp her, fordi det hele kører bare op i hovedet, altså fuldstændig
vanvittigt. Jeg har stadigvæk ingen ord for, hvad jeg skal sige, altså, men jeg håber i hvert fald, at de ord, jeg fik sat på det i den her video her, var sådan noget, I kunne bruge til noget. Om I er Chelsea-fans eller om I ikke er Chelsea-fans, det er sådan set ligegyldigt. Jeg synes selvfølgelig, det er hyggeligt nok, at I har lyst til at se med, hvis I er kommet så langt i videoen nu. Men ja, det var altså det for den her video her. Igen, hvis I har nyt videoen, så må I endelig ikke glemme at gå ned og smide like på den. Og lad mig endelig høre, hvad I synes om de her sådan... altså fodboldsnak-video her, fordi jeg har lavet dem meget før, og faktisk fået, altså der var mange, der kunne lide at se dem dengang, og jeg faktisk, det er derfor, jeg savnede at lave dem, fordi jeg synes sgu egentlig, at det fik god respons, og det er rart for mig selv at sidde og lave, så hvis det er noget, I igen synes, kræves, det er sgu fedt, det vil jeg gerne se mere af, lad mig endelig høre det nede i kommentarfeltet i hvert fald. Hvis I ikke har subscribed endnu, så er I selvfølgelig også velkommen til lige at gå ned og trykke på den røde knap. Og igen, tusind tak, fordi alle sammen, og vi ses.